Sådan bruger I ringdesigneren. Først skal I sørge for at fjerne fluebenet ved at overtage indstilling for ringene. Så går I op i menuen og vælger mål. Sørg nu for at vælge, hvilke ringe du ønsker at ændre ringstørrelse for. Vi starter med ring 1. Vælg nu, hvilken størrelse ring 1 skal laves i. Når du har valgt den rigtige størrelse, skal du nu huske at trykke og vælge ring nummer 2. Vælg nu den korrekte størrelse for ring nummer 2. Hvis I ønsker at lave ændringer i designet på jeres ringe, kan I gå ind på menu og vælge forskellige punkter, som I kan ændre. I kan se her, hvordan. I kan ændre ringenes profil, hvis I ønsker det. Husk at lave jeres ændringer for begge ringe. I kan også gå ind under menuen Vælg materiale. Her kan I blandt andet vælge, om ringene skal laves i 8 karat, 333, 14 karat eller 18 karat. Der er også andre spændende muligheder for at personliggøre jeres ringe. Her viser vi et eksempel på, hvordan I også kan personliggøre jeres ringe ved at lave 2 ringe i forskellige materialer. Vil I have diamanter i jeres ringe, er der også god mulighed for det. Vælg hvilken størrelse diamant I ønsker i ringene, og hvilken stenfatning du ønsker. Kun fantasien sætter grænser. Til sidst, gå ind i menuen og vælg gravering. Vælg nu jeres helt personlige inskription til jeres ringe. Det er også mulighed for at indsætte forskellige symboler som hjerter og uendelighedstegn osv. Husk at være opmærksom på, at I får den rigtige gravering skrevet i de rigtige ringe. Gå nu til Bestil online og udfyld med jeres kontaktinformation. Vi får nu tilsendt jeres ordre. I vil inden for 24 timer modtage et betalingslink på jeres ordre, hvor vi har fratrukket rabatten på de 20%. Når vi har modtaget betalingen fra jer, vil I igen modtage en bekræftelse, og herfra går det cirka 14 dage. Så har I jeres ringe hos jer. Har I nogle spørgsmål, skal I endelig bare ringe til os på telefon nummer 49 21 67 23 eller skrive til os på vores mail info@ure-smykker.dk. God fornøjelse med jeres design af ringe og så videre. Og husk bare ring til os, hvis det er, at I har brug for os.